Kutfare kan myndighederne varsle befolkningen med sirenerne, lokalt, regionalt eller over hele landet. Det kom vi hen og se. Vi prøver at løse med en helt ny pumpebil. Ja. Og så er det, at vi ikke bliver presset bagfra. Ja. Jeg skal lige have været ind i min sørg. Der er et nordgående havnebassin også. Ja. Så 1,2 km rotortube lå der her. Ja. Og så sluttede faktisk nogenlunde her omkring. Yes. Og den gik så i stykker. Der. Og så brød det igennem her. Det er lidt halv tolv tiden eller sådan noget, ikke? Ja. Og så brød det igennem her. Og så kom vandet. Ja. Og den vej ned. Ikke Petersen Sydnytt. Hej Morten. Yes, hej du. Fint du kom til området. Ja. Morten, kunne man forestille sig, at det her det kunne udløse, at de private sommerhusejere så videre, de fik lidt bedre mulighed for at lave nogle foranstaltninger, så de ikke får deres huse smadret? Kunne man forestille sig, at der bliver åbent mere op for, at man laver stensætninger, man laver betonkante og så videre? Hele tiden har det været Naturfredningsforeningen eller Naturfolket, der har sat sig imod det her. Kunne man forestille sig, at det her det er med til, det kan være med til at åbne op for det? Altså allerede i dag kan man jo lave meget, og det er også, hvis du kigger på nogle af de sommerhusområder, der har været, der har man forsøgt at lave kystsikring. Men det er klart, at der selvfølgelig også i de enkelte områder, sommerhusområder, er en diskussion om, hvad skal vi lave, hvordan skal det se ud, kan vi overhovedet lave det? Den diskussion er der også. Regeringen kom med et udspil inden længe omkring kystsikring. Det, der har været vigtigt for mig i dag, har været at give jo altså blandt andet sommerhusejerne, boligejerne i øvrigt også, en tryghed for, at de skader, der er sket på deres boliger, dem er der forsikringer for med den stormflodsordning, som vi har. Okay. Tak for det. Det er godt. Og tak for det, du kom til området. Det var så lidt.